Du er med i modsætning, Jakob. Har du noget at sige, William? Hvad? Har du noget at sige til kameraet? Ja, det går rigtig godt. Går det rigtig godt? Ja, ja. Vandt de første sæt? Ja. Det var dejligt. Det var dejligt. Vi startede dårligt, men vi kom igen. Super. Vi vinder. Jeg står og snakker med William fra HU15 her, og I har lige vundet over Amager VK. Ja. Hvordan synes du kampen forløb? Så det forløb var godt, ikke? Vi starter med at komme bagud 6-0, ikke? Og det er jo lige sådan lidt en musik, ikke? Jeg taler med lidt under stemme. Ja, men og så bliver der lige skiftet lidt ud, ikke? Og så kommer vi op, ikke? Og så vinder vi sættet ret stort, ikke? Okay. For langt godt servepressen. Det er helt godt. Hvad er andet sæt? Der starter vi. Vi kører det lidt lige, ikke? Så spiller vi lige, så kommer vi server vi lige lidt, ikke? Så begynder vi at serve lidt i nettet og lave lidt fejl, ikke? Så igen vi der skifter en lille smule ud, og så vinder vi. Så vi vandt lige sikkert. Hvad gjorde du så? Hvad var det bedste, du gjorde i det her sæt? Hvad kunne du bedst lide i dit eget spil? Det var din serve. Det var ikke min serve, nej. Man skal ikke være flabet. Nej. Det var mit hævning, ikke? Og så er det må jeg fejlede. Det synes jeg var godt. Men havde et godt forsvar? Ja, jeg spillede ikke så meget forsvar, fordi de valgte at serve nettet, hver gang jeg kom ned. Hvad var dine svagheder? Jeg har jo nogle svagheder, det ved vi altså. Det ved jeg ikke. Det var lige, jeg sov lige en bold, ikke? Det var lige godt. Okay. Hvad gjorde holdet godt? Vi spillede fandme godt, ikke? Vi spiller sådan på mit hold, ikke? God blokade og rimelig godt forsvar, og godt angreb. Så vinder man. Så vinder man. Hvad gjorde Amager nogle ting, der havde noget pres på jer, som jeg sagde? Jeppe lavede noget godt servepres, ikke? Som så syger også, ikke? Men de andre, den har vi ikke så mange. Hvem er man of matchen? Altså, der må jeg jo nok sige, det er nok Stefan, ikke? Så Stefan han laver rigtig godt, ikke? Og så kan jeg lige ind til sidst, fordi min farmor hun er kommet, ikke? Og overrasket mig, ikke? Så skulle jeg lige på det, og jeg havde ikke set noget. Men Stefan han havde fandme. Stefan, der må man of match. Og hvem var den bedste angriber? Hvem går med? Nogen han vælger, og så ned på 3 meter, ikke også? Når Hevin det ligger lidt for kort, så tager han ned på 3 meter. Før du skal komme med komplimenter, hvad gjorde Adam godt i den her kamp? Adam, han er god til at blive skiftet ud, ikke? Nej. Han modså godt, ikke? Og han slår. Okay, men det er fantastisk. Det er fantastisk. Hvad gjorde Emil Gade godt i den her kamp? Emil Gade? Han er rigtig vågen, ikke? Han starter ude på bænken, så tager han ind, ikke? Og så vinder det bare kampen, ikke? Og så er han lige med, han blokerer lige lidt, ikke? Så han også lige lidt, ikke? Så gejler han lige, holder lidt op, så er han også. Hvis I spiller sådan her, resten af kampen vinder I så der. Vi skal spille en lille smule bedre, ikke? Vi skal starte fra starten med... Jo, med den side og siger, nej, det gør vi ikke. Du må tage, han er lidt pessimistisk, ikke? Men jeg er positiv. Så du kan godt tro, hvis I spiller sådan her? Ej, vi spiller det er jo lidt bedre, ikke? Så tak for det. Selv tak.